En af den produkt, som jeg arbejder med, er vores fuldfedt soja, som vi kalder Sundersten. Det produkt indeholder høj procent fedt og lav procent protein. Og det er selvfølgelig tilpasset til søens behov. Her på Lindborggård bruger de Sundersten som topdressing, men det vil jeg meget gerne, at Jan giver lidt overblik, hvordan han gør det, og hvilken resultat han har opnået. Ja, vi har begyndt at bruge det fuldfedt soja 5-7 dage efter faring, og det er for at give solen noget mere energi, uden at skade en hel masse foder og producere noget rigtig dejlig mælk. Og vi kan tydeligt se på det hold her, de har fået det i 14 dage, og de er simpelthen blevet sådan nogle små fede marcipangrise nu, selvom det er landracer. Så vi er rigtig glade for at bruge, og det gør det meget nemmere for os, at vi bare lige skal rundt og give en gang om dagen i vores morgenfodring, og så producerer solen meget bedre mælk, end den gjorde før. Ja.